Jamen Søren, hvad er for en motorcykel? Fortæl lidt om den. Hvad? Fortæl lidt om motorcyklen. Fortæl lidt om det. Ja. Jamen, jeg ved ikke noget om det. Jo, du ved. Det er 1926 HD'er. Lidt højere, tror jeg. Ja, snak. Men du er nødt til at skal ind igennem der. Vi skal have en den vej der. Så kommer jeg på, om der er plads til noget drejer. Jamen det skal være. Vi er ude i værkstedet, og gamle Søn og Anders og Martin, de er ved at reparere eller sætte en gammel Harley i stand. Kan I fortælle lidt om den? Jamen sådan det er det der filmskærn. Ja. Vi skal fortælle lidt om det. Ja. Jamen, Vi købte den i 1960 fra Poul. lad os lige lade det der sidde. Og så er han stået her i, Så hælder vi lige benzin på den. eller øl. Fortæl gammel. Fortæl gammel. Vi skal have Og nu har vi slæft nok stumpe sammen og så vi kan få motoren der gå. hård benzin på. Vi regner med karburateren, den er fuld. Det er rigtigt, ja. Men jeg tror, at den skal have sådan med mere chok. Der er masser af benzin derinde. Nå, Der er masser af benzin. Jeg tror, måske den der lukke op på chokkeren. gør vi det. Så prøver vi at se, hvad der sker. Der sker ingen sten. Så vi skovensjokkeren. Jeg tror, den kan trække for slut. Nå, jamen, så skal han nok have lidt gas. Jeg er jo rent tør for benzin. Ja, sikkert. Op for satan. Gå nålen en gal vej, det lader bra. Ja, det kan jeg godt træffe den godt. Ja. Det er elektrikeren, der har fået byttet ledningerne. Så. Hvornår har der sidst været liv i en? Jeg har sidst kyr på den i 1960. For at registrere mærket, og så stod den her. Ved du ikke, om der er nogen, der har haft den der kyr på den? Aldrig. Der var aldrig nogen, der kører på den, der er rejst. Nej, for der var hovedet jo slået over. Nå, der var negertøj slået op ud. Det mener jeg. Under cylinderen. Jeg synes, det ryger sådan. Det er jo... Bare vi har lyd, så lyder det godt. Ja. Høj og bræd. Den kan gå på med det der på. Nej. Så nu må jeg tage det ud. Så skal jeg lige have skovbideren. Her har den vel specielt her i strømkassen. Og hvor er årgang er han gammel? Den må stå på papirerne, den er fra 26. Jamen det er så det, den er. Ja. Og i 1960 var han kyr sidst. Ja. Det er 50 år siden. Ja. Og nu går Og den var 36 år gammel, der var færdig. Nu har han stået i 50 år. Hvad er den der træk til? Det er benzintanken. Ja. Det er benzintanken, ja. Er det den originale sadel her på? Ja. Ja. Og den skal også lige pudses. Den skal have noget læderfedt. Ja. Der er lige noget, der skal lige pudses en bedre lille smule. Det her, jamen vi må have noget mere benzin på at se om. Så skal jeg prøve det igen. Ja. Er du dunk operator? Det kan du Ja, den rødspids, den her, prøver du at stille på den også? Det er under det gamle sådan. Ja. Det er godt. Ja. Vi
Det er lige som aldrig før. Den bitte ledning, den ligger lige oven på. Ja, den der bepøle ud. Benzinen, den pøle ud. Jamen, det er ugens lange, det. Den der ledning der. Ja, det der system. Nu er den fuld. Nu er den fuld igen. Den kan jo ind så lige til at blive færdig med at regne ned over røret der. Nej, nej, Freja. Ja, Freja, det har vi skal sgu have gyrmens. Ja. Skal han give det lidt gas? Bare skal ikke over fjerdet her, den er sprungen. Ja, over fjerdet her, den er sprungen, det er jo skrækkeligt. Den sidder ind her. Den sidder ind der, ja. Det er en skandale. Der må have lavet en ny. Har han repareret? Nå, hvor er jeg ude? Brandort. Ja, men nu skal vi have ledninger holdt fra her, at vi, Ja, at vi smelter ledningen. Den her ledning, nå, det er tændingen måske. ja. Hvorfor oser han sådan? Jamen, det er for det der olie og sarvet på rundt omkring. Brug den Nu vil ryge. jeg. Det skal han. Og nu har kæden vej på, så kunne vi jo godt have kørt en tur. Ja. Så kunne vi jo godt. Hvad fanden, lå den pind, den håbede også over, den ligger på jorden der. Jamen, Det er nok, der er faldet på. Ja. Det skal jo Jo, godt nok. det er så, der er et det er noget i gamle landskab ved. Ja. Ja, det hul det. Ja. Ja, ja. Hvor er det? Den lige midt gav til at snakke bag dig, så den ophedede noget en Ja, tænding. høv tænding, så hjælper. Ja, Og vil også det der, justerer lige lidt karburatoren der kan man Ja, ja. også gå med mere jævn. ja. Ja, for nu er vi jo ikke løst på brugsanvisningen. Nej. Vi har operators manual, den ligger jo herinde, så. Ja, ja. Den døffer. Det gør den gamle. Vi kunne. Ja, det var ikke det troet. Nej. Jo, det var nogen, der troede. Jeg var også. Men der var nogen, der var i tvivl. Ja. Det var Det er godt, vi har witnesses. Nå jo, men nu tager Susie jo... Nu tager Susie jo i det. Ja, for røven, det kan vi jo ikke regne. Det kan vi jo bare gå med svagsbrænderen. Ja. Jamen, tror du, vi behøver at have lydpot på? Den lyder lidt godt nok, som Jo, den er. det lyder meget knægende godt. Det lyder meget knægende godt, ja. Så skal du bare køre uden sidevognshjul, og så bare en mere på, så op i luften. Så skulle den lyde sådan. Ja. Skal vi have lampen væk der, så en fotografen kan komme til? Ej, det er fint nok. Og den lavede næsten 10 ampere. Det synes jeg er sjovt til. Ja, Den lader voldsomt. så det var jo Så klart. han har lavet din arm, og dine 360 $, eller 30 $, eller Ja. hvad, det er et spildt. Nej, det er så Og ikke. platineren virker også, så det er heller et spildt. Nej. Det system med den der køjle der, det virker. Det må vi sige. Ja. Det må vi sige, ja. Jamen, det var meget så gnist, da du lukkede den op i jeres, der var jo flammer for sådan. Ja. Der var flammer, ja. Jo, det er simpelthen så gedent det hele. Kør rask. Kunne det? Ja, den kunne køre alt rask nok. Nå. En gang der købte paladser med solcykler, og vi skulle have noget med hals og æren til færgen. For så gik den jo aldrig med sevognen ned til at køre, for det du skal bruge bag fader, jo. Ja, lidt mere en bil.
Men vi tog se over nord bare for Sjælsen Gækkelse, og lige lidt andet med færgen, og vi kører så ned hernede, da vi kom hen til færgen. Der var der sådan nogle med fine hjelmer og fine motorcykler, der også skulle med sådan en stor skilt på og alt sådan noget. Så var vi lige så skulle vi lidt. Jamen, så nav lidt ind og snakke med dem, der stod politi på røv nu. Nej, så skulle vi, der skulle vi så ind med den. Jamen, du har aldrig så lige stongen på der. Øjeblik. Det er hans rode i. Jeg har min telefon, den er ved at ringe. Okay. Okay, vi er i øje. Vi ses. Hold. Men det giver jo 130 tror jeg, det kan jeg jo ikke men det kommer holde det jo ikke, så det er det der. Jeg tøtte den kammerat, og den stak ud, så det var gråligt, men det gjorde han jo ikke, når tanken på kommer på. Jamen, der er jo også ude at spørge dig, om du har nu taget noget om sig. Lovet. Vi kan sætte en trompet på, Ja. og så måske så op, så der kan fyre ud i vandet. Ja. Se, den kommer jo til at sidde. Jamen, lad os sætte den på igen. Det der, jeg tog den jo for at komme til sjokkeren. Ja. Så den kan lige så godt ud brød igen. De kender se, der er en masse, der har jeg det her med. Det er så godt nok det ud. Ja, nu siger jeg lige stue, hvor man på til at køre for i dag. Der stod sådan, ligesom det der. Ja. Ingen kasse, hvor den stod en eller anden hænger. Og det så sagde han det. Hvor meget er igen, når den dynamo dækker, det der og dæksel. Det her, Ja. det er kun lavet af sildet. Nå, men Nu så den jo uden der dæksel på, du har set den med dæksel på.